Frank, vi har brug for din hjælp her på skolen. Vi har nogle problemer med eleverne. De går ind på de forkerte sider i timerne. De skal ikke gå ind på Facebook eller MySpace eller andre sider. Så derfor har vi brug for din hjælp. Er det noget, du kan gøre, Frank? Det kan jeg love dig for der, Peter. Jeg har jo haft meget med informationsteknologi at gøre. Så det er min speciale. Ja, det lyder godt. Så er du herved IT-vejleder her på skolen. Hvad så, Flemming? Ej, hvad sagde den? Nu var de kraftedeme blokeret på Facebook. Amen altså. Hej Peter. Vi er Anonymous. Det var dumt, du blokerede for YouTube, Facebook og Brazzers. Du skal vide, det kommer til at have konsekvenser for dig. Forvent os. Respekter os. Pas på. Nej, hvad satan? Så kan han fucking lære det, mand. Det tror jeg bliver nødt til at gå op til Frank med. Der er sket noget forfald. Nej, hvad er det? Jeg tror, vi er blevet hacket. Det troede jeg simpelthen ikke. Det kunne gå ud over mig. Hvad satan? Ja. Jamen, prøv at se, hvad der er oppe på skærmen. Nej! Nej! Det er slut. Fucking slut.